10. Og sådan lige møder hinanden sådan mellem 9:30 og 10. Og så klokken 10, der sidder vi og synger. Og så er der kaffe og te inde ved siden af. Vi har taget nogle ting frem, så de kan lave motoriske lege. Der er nogle puder, og der er nogle ringe, og der er noget, de kan gå på. Det, der også er rart, det er også, at man deler bekymringer og glæder og snakke. Det er et stort aldersspænd fra 0 til 4 år. Men jeg kan se, og det gør mig glad, at de simpelthen sagtens kan mødes, og de små de bliver opmuntret til nogle ting af de store, og de store de lærer til hensyn. Så det er dejligt mangfoldigt.